Der er rigtig mange, der har spurgt os, hvordan vi rigger vores gennemløbsblink. Så nu er vi ved at have forsket lang tid nok til at komme med vores bud på, hvordan vi synes, at vi rigger vores blink allerbedst. Der er den helt klassiske, som alle nok kender, med at man har en fluorocarbon-line. Grunden til, at det skal være fluorocarbon, det er, at det skulle efter sigende være en anelse mere usynligt under havoverfladen. Så den køber vi, og så tror vi på det, der bliver sagt der. Så derfor så bruger vi fluorocarbon-line. Og vi går gerne med en line, der er 0,30 mm i tykkelsen. Eller 0,33. Det er vores foretrukne. Det her, det er den klassiske måde at rigtig på. Man har sin fluorocarbon-line, så har man blinket, et par perler, nogle springringe og så en krog i enden. Og det er jo lidt sådan med det her med rig, et gennemløbsblink, det er jo lidt en eller anden form for ideologi. Det er nærmest en religion. Nogle de svorer på at gå med enkeltkrog, og nogle de har en favorit til trekrog og så videre. Men setupet i forhold til det, det er stort set det samme i den her udgave. Så har vi gået med det, der hedder Release Connector, som er en dansk opfindelse. Release Connector, det er sådan en lille 3D-printet dims her, hvor man så har en krog for enden. At det skulle efter sine kroge bedre end den her udgave. Release Connector, den bindes på, og så alt efter, man kan få dem i to forskellige størrelser. En til, der kan tage 10-12 størrelse krog, og en, der kan tage 6-8 størrelse krog. Men man har sin igen fluorocarbon-line, så sætter man sin release connector på. Og så for enden af release connectoren, der er ligesom sådan en sliske, hvor man kan skubbe krogen op i. Jeg har set flere videoer her på YouTube omkring, at man skal trykke den ind. Det vil jeg altså ikke anbefale, fordi at man kan altså godt få sådan en lille krog her lige skarp. Den kan altså godt få ind i fingeren. Så jeg vil anbefale, at man lægger den her i slisken, og så trækker man den bare op. Sådan der. Så sidder den der, i stedet for at man skal til at trykke og bruge unødvendige kræfter på det. Det smarte ved release connector, det er, at når fisken den så kommer og hugger den her, så klikker den løs af den her, og så har man fri kontakt til fisken. Det fungerer godt. Vi har fanget en del fisk på den. Og de får sig forskellige havrefarver. Dem har vi også taget salg ind på webshop. Den måde jeg så egentlig vil anbefale, og som for os har virket klart bedst, det er, at vi har været over at stjæle lidt over i rørfluefiskeriafdelingen. Der er noget, der hedder en swing tube, som man bruger til sin krog, som krogbeskytter, til rørfluefiskeri. Og det har vi gået med en periode, hvor vi bare har haft en swing tube og så en krog, og det har fungeret fint. Men sådan en dag, så tænkte jeg, jeg kunne godt tænke mig, at krogen kommer til at hænge lidt mere frit. Lidt ligesom den gør her ved release connectoren. At den ligesom kommer til at hænge under. Og hvor man samtidig også får det her med de her springringe, som gør, at krogen hænger meget frit. Men jeg vil gerne have, at den sådan kunne dreje endnu mere rundt. Så derfor så har jeg sat en lille svivl. Det vil sige, at jeg har mit fluorocarbon-line. Så har jeg mit gennemløbsblink. Så har jeg sådan en swing tube. Så har jeg en svivl. Så har jeg en springring, og så har jeg en 10'er eller 12'er krog. Vi er ikke sponsoreret, men vi bruger Owner Crew, fordi vi synes klart, at det er den bedste kvalitet. Man kan, altså, de er dyre, men de er også bare hammerstærk og holder længe. Det smarte ved det her setup, det er, at jeg tager min swing tube, og så fører den ned over svivlen, som ligesom låser og beskytter blinket, sådan at det ikke kan komme ned og ramme på og ødelægge knuden hernede. Lidt ligesom med perlerne. Men ved at have en svivl på, så får jeg altså en krog, der kan dreje rundt og rundt og rundt, uden at det på nogen måde har noget at sige i forhold til linen. Hvor det får jeg ikke helt herovre. Altså den vil ligesom dreje linen med rundt. Jeg har ikke helt den samme gang på krogen. Man kan faktisk se det, hvis jeg spænder den op her. Så kan jeg godt komme til at rykke lidt med springringen her. Hvor det er der bare ikke noget af herovre. Der sidder den der bare.
og krogen vil altid hænge nedad. Så den her metode, det er klart den, jeg vil anbefale til at række sin gennemløbsblink med. Swing tubes, de koster nærmest ingenting. Jeg tror, de koster 20 kroner for en pose. Og de får simpelthen bare i et hav af farver. Om det skal være fluorescerende eller helt almindelige sort gennemsigtige, de findes i rigtig mange farver. Og det er virkelig måden, vi rækker på fra nu af. Det er helt sikkert. Jeg håber, I kan bruge det til et eller andet. I hvert fald så har vi fundet den måde, som vi absolut helst vil række vores blink på. Det fungerer, og det fanger rigtig mange fisk. Knæk og bræk det ud.